du holder dig hele tiden lige lidt foran, ikke også? Og Karl, skal du altså bremse derovre i svingene. Karl, hvad har du fået i dag? En cykel. Ja. Er den sej? Ja. Kan du finde ud af at køre på den? Ja. Hvad farve er den? Grønt. Godt. Vil du vise, hvordan man gør? Ja. Den dumme cykel. Axel, du kører lidt frem foran, ikke også?